Jeg kan flash kort, Sofus. Kom. Nej, ikke. Jeg løber ind i væggen. Men jeg har det. Nej, det undrede mig heller ikke. Nice. Kikset? Nej, altså Det er det ikke engang overhovedet. kikset. Nej. Det er sådan noget... Rolig, bare rolig. Eller en eller anden kig lige hende der fra chatten. Eller foregår. Eller foregår. Er det sådan noget med, hvor du sidder og kigger på biler? På biler, eller hvad siger du? Åh, det er godt reddet, Magnus. Godt reddet, Magnus. Det er godt reddet. Ah, det er godt, det der, Magnus. Godt reddet, Magnus. Er det sådan noget, jeg kigger på biler, siger du? Jeg kigger på biler. Godt reddet, Magnus. Åh, det er godt reddet. Vent nu, fuck, jeg lort! Jeg fik et chok, Mixco. B. Jeg bliver lige lidt. Søg nu! Electric fucking lav. Jeg forstår ikke, hvorfor han ikke er død. Jeg anede ikke, hvor langt op han kunne være, når du bare siger B! Helt op. Han måske se til. Jeg ved det ikke. Nej, jeg synes, jeg hører så om... Tag kill. Så om hoppe ind venstre. Det er for kort. Smart Mikkel. Jamen, jeg kommer med her. Der er en bane. For helvede, man. Nu stopper det. Vi ser lækker. Sofus! Hvorfor skulle der være en myg? Der var en myg på... Der var en myg på min cross her, mand. Det er ikke engang løgn. Drop mig. Sofus, drop mig. Jeg dræbte dig. Der var en myg på min... Nå. Det er ikke engang løgn, du. At koncentrere, når vi er i gang med at klodse. Der er en myg på min skramtag, der ikke gør noget. Jeg kan ikke klare det, jeg får sådan stress af det. Der er en myg på min skærm. Jeg har aldrig... Jeg forestiller Kerrigan, han sidder midt i et klods. Der er en myg på min skærm. Så vil han sige det på engelsk, jo. Jeg er så fly over mig. Der er så fucking mig. mig. Mosquito on my screen. Hvorfor er du rosa lige pludselig, Sofus? Hvorfor bliver du rosa? Jeg aner det ikke. Jeg fucking aner det ikke, mand. Jeg kan ikke forklare, så er det meget. Fokus, Danny! Nu har jeg brugt alle mine næve. Fokus. En lang næve. De er nogle taber. Jeg har ikke plan 1. Eller bare lige default. Ro på. Ja. Ja, flashback. Lad nu være. Vi kan gøre det, hvis vi får det. Nej. What? Gave. Og en apps. Chok. Fuck, det var højt lyd der. Fuck, det er det nemmeste clutch i verden. Stor faktisk der. I hvert fald 3 midt. Fuck, skal du bare... Så det en i hvert fald. Det kan godt være, der ikke er nogen. Det kan godt være, den han vil gå langt. Der var en smoke mål også, så nej. Og 1 minut.
Bare ham der short. Kort sidst. Oh my god. Han er bare varm. Oh my god. Du får 9 kills på 2 runder. Baby with it, man. Jesus Christ. Det må jeg nok sige. Holy shit. Ikke noget ude. Åh, det var en dårlig smoke, jeg kunne der. Nej, men du har det, så løber jeg så over af. Vi har midt i, jo. Nej, bare bliv B. Jamen, jeg kan Nej, ikke nej, nu. Det var godt nok dårligt. Det var dårligt. Holy shit. Sidst er... Ja, hold kæft, hvor var det dårligt. Det glæder mig til at se på stream. Jeg så 4, og jeg ramte en af dem. Så, Well, what can they do to stop him running at them? Takes on the shots! Oh, it's off the post! Hvad? Oh, yes! He's going to be proud of that moment! What purity of strike! Caught it absolutely perfectly! What? Action underway once ude more. på midten af. En kort. Fuck, mand. Hvad er der? Så. 2 langt. Nu kan jeg se hans ud. Jeg er sikkert åben. Den lå for ikke her. På close, pas på close. Jeg ved godt, da du sagde playground, Det er så troede jeg, den var party. Jeg sagde, spurgte mig om Der er jeg en mere, der er en mere. Lige op til den højre. Lige op til den venstre. Lige op til den højre. Ja, der er en flash også nærmere der. Oh my god, det var sgu. 20 sekunder masse tid. Der er 3. Fucking 3, der er 3 der. Så løber du bare B. 20 sekunder. Den skal bare ind. Bare bum i hånden og så løb. Det når du ikke godt. Ja, ja. 5 minutter. Du skal bare løbe med bum i hånden. Det løber ikke hurtigt at løbe på dem. Jo, du gør det. Du løber lige så hurtigt. Den skal bare ind. Bare bum i hånden og så løb. Det når du ikke godt. Ja, ja. 5 minutter. Du skal bare løbe med bum i hånden. Det løber ikke hurtigt at løbe på dem. Jo, du gør det. Du løber lige så hurtigt. Okay. Stikker du den bare. Væk. Nu løber du short. Ikke nu. Skide godt. Den har du. Står du bare lige der. Bare stå der. Han er sikkert kid, så vi skal nok lige tælle. Jeg tror, du skal kigge til den højre, så kan du høre, hvis døren åbner. Ja. En. Ja. Frem ham. Vent, han stikker. Magnus! Var det ikke? Det var ikke særlig godt. Hvor fik du med min? Det er det. 3, 2, 1. Hvad laver du? Det var dårligt. Der er en bridge. Der er en forhåbentlig lav på A-sted. Nej, det er ikke. Hvor shorten eller? Monster smoke der. Det ligger også op nu. En død. Nice, Magnus. Der var en mere. Var det dem der nu? Åh, jeg fik chok, man. En top mid. Sidste top mid. Der er en pusher-kort med en. Han er forbi den der, Ej, hvor er det heldigt. Jeg håber lidt, det var Diglens skyld. Der står, den 15-årige model Hailey Bieber er blevet indlagt på hospitalet med hjerneproblemer. Hun er jo ikke 15 år. De skulle da gift, man er en pedo, eller? Nå. Fuck, han blev ødelagt. Kom nu. Hvad helvede? CT. Jeg går dark, jeg ved. Ruin.
dør nok her. Dale, må de se det der. Taber. Nej, hvad? Hvordan var det ikke i hovedet? Kom her. Han er løbet ud. De løbet. Jeg tror den ene er løbet B. Jeg tror de løbet B. Ja, hvad? Der er 2. Fuck sake. Øj, yikes, man. Jeg spiller dårligt. Nej, det er meget at spille. Jeg kan finde min mur. Mus. Lang, de må ikke komme ind lang. Nej. Ellers er jeg død. Jeg skal bare lade en anden vinkel holde på. Det var skidt det der. Til mig! Hvad? Skål. Ja, til mig. Vi går ned i grønne en her. Ja, sådan 4 gange! Det er det ikke. Hørte det ikke? Hørte det ikke? Nej, jeg sad og læste. Jeg mållede i så fuck dog. Ingen mand. Ingen med B. Kan du flashe nu? En bævles for. Ja, vi er 4. Ja, sådan. Hold nu. Prøv banan. Du dør nu, er du klar? Vent. What? Jeg fik ham! Den skal klippes, det der. Er du dumt? Jeg så ham knap nok. Den skal klippes, den der. Wow. Det skal klippes, det der. Det er så fucking sindssygt. Flash til Ram, Mikkel. Men abs. Abs. Ja. Jeg tror, de kommer second. Second. Jeg håber, I hopper. Jeg er second. Vi skal holde højre siden, jeg holder venstre siden. Hvor mange de skyder igennem? En banan. Banan, ja. Top banan. Der er en mere. Han er tilbage. Nej, jeg skal Hvor er han short? Hvad? Hvor? Han har været inde i... Der er en app stadig. Kan de være langt? Nej, det kan det godt nu. What? Han kunne se dig. Jeg smutter af. Hvordan tagger jeg ham der? Du kan se. Det kan godt være midt, det kan godt være con allerede. De var ikke alle sammen, der var kun en. En con. Det er Magnus. Jeg går ud af det, jeg rammer skide. Please, Magnus. Jeg går ud. Fuck, ram noget. Short. Ja. Eller library. Du har en molly. Han er så dig, ikke? Jo. Der var god smoke. Sikkert ikke. Ja, Sepp. Vanvittigt spil. Jeg synes, jeg må komme på Bagfra. Donut! Magnus, for helvede! Hvad? Donut? Han er ikke donut, han er bagfra, han ramte. Er du 100? Ja! What the fuck? Jeg hørte om donut. Hvad mener du? Jeg var helt sikker. Jeg er lige ude, jeg har en klok. Wow! Backside. Nej, jeg kunne ikke klokke. Det behøver vi... Ej, det er noget helt hjertedøbt spillet. Det er lige noget med. Midt, tror jeg. Oh my god, en rund. Husk midt også. Mikkel, seriøst. Altså, det er ikke engang for sjov. Jeg fucking hader dig. En second midt også. 2B. Jamen, du fucking thrower rundt med hårdt. Du fucking thrower... Han hacker ham der, eller hvad? Altså, der er en second midt, jeg har taget her også. Nice. Det er ikke mere, vi vinder. Flash lige til her. Eller T-spawn. Nej. Ace! Jeg havde fået ham et stykke. En pit! Mini-pit nu! No way. Mini-pit! Ej, jeg måtte med. En lang. Nej. Var det ikke langt? Der er jeg. Han var sejt. Hvor højt bolden herovre? Overlægen, Det var sexet, det der.